Ja. Når I har været i et land i Afrika, hvordan møder I børnene? Altså med glæde, eller hvad tænker de, når de gør det? Eller hvad? Eller hvad gør de? Altså, en reaktion? Jamen, lad os tale om, Afrika er et stort sted, Ja. så jeg tænkte, vi kunne tale om Etiopien, fordi der var jeg lige for ikke så forfærdeligt længe siden. Og det er jo et land, hvor der er mange fattige, og hvor mange mennesker bor langt ude på landet. Ja. Så hvis man kommer ud i en landsby i Etiopien, så har man måske ofte kørt i mange timer, altså for at komme derud. Og det, man kommer ud et sted, hvor folk ikke ser fremmede hver dag, og de ser ikke store hvide biler hver dag, og de ser ikke hvide mennesker hver dag. Så når man kommer, så kommer folk jo løbende, altså børn og voksne, løbende og stemmer rundt om en, og vil spørge en om alt muligt. Så det er sådan set, der sker. Ikke? Altså børnene kommer løbende. Jeg kan vise billeder bagefter, at de ofte måske kun har en skjorte på, eller en kjole, eller ingen sko, ingen ting. Og de små børn har måske ikke noget på, altså så de kommer løbende og stemmer sammen omkring en, og synes, det er meget, meget ophidsende og spændende, fordi der sker noget af det, ikke? Ja. Når I rengør vandet i landsbyen, hvordan foregår processen? Jeg tror ikke, vi rengør, altså folk skal have adgang til rent drikkevand, og det kan man jo gøre på forskellige måder, enten ved at grave en brønd, eller bore en brønd, eller at samle vand fra kilder til et reservoir af en eller anden art, til både mennesker og dyr. Så den bedste måde at gøre det på, er jo altså en grave en brønd, så man er sikker på, og jeg kan også vise på de billeder, altså hegne det ind, så man er sikker på, at dyrene ikke kommer ind til brønden, og at den ikke bliver svinet til. Altså, så man er sikker på, at der kommer rent vand ud af hanerne. Ja. Okay, I kan vel selvfølgelig se den forskel, sponsorerne de gør dernede. Tager de ned og møder? Ja, det hænder, og det må man godt. Altså hvis man er fader, vi kalder det fader her hos os, så kan man tage ned og besøge sit faderbarn. Og det er jo noget, der skal ske på en ordentlig måde, så vi vil gerne sikre, at børnene, altså vi vil gerne sikre, at der ikke sker noget galt for børnene. Så derfor vil vi gerne arrangere, vi vil gerne hjælpe fader med at komme med at besøge deres børn, men vi vil gerne sørge for, at det sker på en ordentlig måde, så altså, de ved besked dernede. Ja. Hvordan kan I på nogen måde få kvinderne og pigerne ind i samfundet dernede igen? Jamen, det er en meget, meget vigtig del, for det er faktisk et særligt fokus for Plans arbejde. Og vi har jo en kampagne, som kører her, jeg har kørt i forskellige år, som hedder Because I'm a Girl, som netop handler om, at piger, altså fattige mennesker har det, og fattige børn har det slemt, men fattige piger og kvinder har det værre end andre slags mennesker. Så vores fokus er i vidt omfang på at få pigerne med, og få dem i skole, få dem engageret i samfundet, få dem til at have ret til at gå med til møder, eller til at tale og sige noget, og have en mening i deres samfund. In a remote village, in a desperately poor country, I am born. My mother is 15 years old. I am lucky to be born at all. Pregnancy is the leading cause of death for teenage mothers. Because I am a girl, I will be lucky to survive. An estimated 100 million girls have gone missing because their parents preferred a boy. Because I am a girl, I will be lucky to get enough food. Girls are more likely to suffer malnutrition because parents often feed boys first. Because I am a girl, I will be lucky to get an education. In poor countries, most of the children who do not attend school are girls. Because I am a girl, I will be lucky to stay healthy. In sub-Saharan Africa, teenage girls make up 2/3 of all new HIV and AIDS infections. Because I am a girl, I will be lucky if I'm not forced into marriage as a child. It happens to 70,000 of us every day. And because I am a girl, I will be lucky to escape having a child while still a child, thus starting the cycle all over again. But where I live,
There's just not enough luck to go around. But I have a plan. We have a plan. Help bring our plans to life. Hvilke nogle problemer, hvilke problemer har børnene både i skolen og i hjemmet, andet end hvis man kun tænker på, at de ikke har så mange penge, fattigdom, men hvad er der ellers for nogle problemer? Fattigdom, skal måske lige sige noget om fattigdom, at fattigdom betyder jo ofte, at mange børn i Afrika ikke får nok at spise. Og det er jo meget konkret, det er jo ikke kun et spørgsmål om sult, det er også et spørgsmål om, hvad det gør ved et barn, som er ved at vokse op. Så man taler om, jeg ved ikke, om det er rigtigt, en tredjedel af børn i Afrika, noget i den omegn, ikke får nok at spise, og dermed bliver hæmmet i deres vækst. Fordi der skal ikke så meget til, når barn vokser op, der skal ikke så mange måneders sult til, for barnet ikke først på barnets krop og hjerne ikke vokser rigtigt. Så man taler, i det sprog taler man om børn, som er stunted, som altså er hæmmet i deres vækst, og som aldrig bliver helt på højde med andre, som falder bagud. Så det fattigdom er vidt omfang har noget med sult at gøre, og så betyder det også indlæringsvanskeligheder. Og så er der selvfølgelig mange børn, som på grund af fattigdom og sult ikke kan komme i skole, og så ryger de jo så ud og får ikke de chancer, de vil have med at komme igennem skoleforløb. Men masser af andre, vi har talt om piger, som ikke får lov til at være med i samfundslivet, som bliver holdt hjemme af angst, fordi når de når en vis alder, så er der risiko for, at i Etiopien er der mange, der bliver voldtaget eller bortført. Så det er jo også en hæmning for mange piger. Ikke? Ja. Hvor tit besøger I så det land og sponsorer? Er det sådan noget, I gør mange gange om året, eller er det sådan sjældent? Vi her, klar måske først igen, hvordan det, vores hovedopgave her er at skaffe penge, som så bliver brugt i Etiopien, hvor der er så et plankontor i Etiopien, hvor der er flere hundrede medarbejdere lokale i Etiopien. Og de besøger jo projekterne hele tiden. Hver uge eller måned er der nogen ude og se på projekterne, sørge for at følge op og sørge for kontakten med faderbørnene. Så vi her rejser ikke hele tiden. Vi rejser måske 5-6 gange, hver af os 5-6 gange om året, eller sådan noget, ud til de lande, hvor vi arbejder. Ja. Når der er sygdomme blandt børnene, hvordan behandler I dem, og hvilke sygdomme er I oftest ude for? Okay. Bare de hyppigste. Ja. Børn får jo de almindelige sygdomme, og i Etiopien og i andre steder er lungesygdomme af forskellige art meget almindelige, fordi de lever under usunde forhold, og ikke forkølelse og sådan nogle ting bliver ofte alvorlige, fordi der er koldt om natten i en stor del af Etiopien. Så man sådan er sammen med en flok børn i Etiopien, så er der sådan en hosten og hakken, og sådan, man kan tydeligt se, at det er et problem. Men, så det for at svare lidt bedre, det almindelige menneske i Etiopien har jo ikke adgang til læger. Der er jo, jeg tror måske i Etiopien er der en læge per 100.000 på 100.000 indbyggere. Eller sådan noget. Så en læge er jo ikke noget, man ser. Så hvis man bliver syg i en landsby i Etiopien langt væk, så bliver man behandlet der af sine forældre eller noget. Og hvis det er så alvorligt, så bliver man taget til en lokal klinik, hvor der så ikke er en læge, men der er sådan en sygeplejerske eller en person, der har modtaget et års måske træning undervisning i at kunne klare det mest nødvendige. Og så hvis man bliver meget syg, så kan man jo forsøge at komme på hospitalet med, hvor der finder en rigtig læge. Men ofte er det umuligt, fordi at transporten er så lang, og det er for dyr. Måske til. Så svaret er børn i et fattigt land, ude på landet,
bliver behandlet med så godt som muligt, og med adgang til en klinik, men det er meget sjældent, at de vil opleve sin læge. Ja. Når der er katastrofer, hvad gør I så for ligesom at rette op på fejlen, eller det der er sket efter den, og altså, hvordan kommer de igennem det, for der er jo rigtig mange, der dør på de katastrofer. Jamen igen Etiopien, som er det land, jeg kender bedst, altså der har vi jo lige haft her i slutningen i efteråret i sidste år, på hele det, der hedder Afrikas Horn, en stor tørkekatastrofe, og millioner og millioner af mennesker var ramt af tørke, og millioner af mennesker havde brug for fødevarebistand for at komme igennem. Så det er jo en anden slags arbejde, altså vi laver begge dele, men man skal vide, at der er ligesom 2 slags arbejde. Der er sådan det langsigtede udviklingsarbejde, som handler om at forbedre folks leveforhold, og deres indtægt, og deres måde at leve på, og der give dem uddannelse og sådan noget. Og så er der nødhjælp, som er, når katastrofen sætter ind, så skal man rykke ud hurtigt. Og det var vi så også med til. Og sende, vi var så heldige her i Danmark at sende 4 millioner kroner ned til at arbejde i Etiopien. Til at købe fødevarer, og til at hjælpe børn, som var undernæret med særlige fødevarer. En grød, eller også en slags færdiglavet mad, Nutella-agtigt noget, ikke? Som kommer på sådan en pose, så når børn er meget, meget, meget underernæret, så kan de selv spise altså, der er sådan en Nutella-agtig masse, som er lavet af jordnødder og andre slags, og så altså noget særligt beriget med vitaminer, og så kommer de ud over den der krise og kan begynde at få normal mad igen. Så det bliver vi med til, og er vi stadigvæk med til at gøre i YouTube. Ja. Som du også snakker om, så har der jo været hungersnød på Afrikas Horn. Hvordan vil den lange sulteperiode på børn, påvirke børn, som overlevede katastrofen? Hvordan vil de ligesom fortsætte? Jamen, men det er rigtigt, det er et stort problem. Altså, det er derfor, det gælder om at få nødhjælp frem så hurtigt som muligt, fordi hvis børn først bliver alvorligt undernæret over en længere periode, så skader det dem for livet, som vi har talt om. Og det er jo i vidt omfang lykkes. Altså man kan sige, at den her store, altså Somalia er ligesom en sag for sig, fordi det er så utroligt svært med Somalia, der er borgerkrig og sådan noget. Men i Etiopien er det jo sådan, at vi kom igennem den her periode, nu har der så været en høst, og tingene ser bedre ud, uden at millioner af mennesker døde. Altså, vi altså sammen, etiopierne og de store internationale FN og en masse donorer, ligesom os, fik jo gjort, at vi kom igennem perioden, hvor millioner af mennesker var i risiko for at dø af sult, uden at de døde af sult. Altså, så det var jo sådan set en ret flot præstation af os alle sammen. Ja. Hvordan vurderer I de dårligt stillede børns livskvalitet? Kan man godt være fattig, og så alligevel være glad og lykkelig, og opleve det? Ja, det oplever I så, når I kommer rundt. Jamen, det er et meget godt spørgsmål, ikke? Fordi altså man jo altid vil opleve i Afrika, det er glade børn. Altså, medmindre de ligefrem er sådan ramt af sult eller sådan noget, altså den dag man er der, så er børn jo, lever jo glade og lever, og jeg, altså på mange måder kan man sige, at hvis børn, som lever i en afrikansk landsby, og hvor det går godt, altså er på mange måder rigtig godt stillet, fordi de første år, synes jeg i hvert fald, altså indtil man løber ind i skolegang og mange adgang til skole og sådan noget. Men små børn har det rigtig godt, fordi de lever hjemme, de lever trygt, de er omgivet af mennesker hele tiden. De bliver ikke, nu skal jeg ikke sige noget ondt om børnehaver, men de bliver ikke sendt på vuggestue eller børnehave. De er omgivet af deres familie, der er hele tiden nogen, der passer dem, og man oplever jo næsten aldrig sådan grædende, ulykkelige børn i Afrika. Altså, børn er sgu glade, altså, så længe de er små. Og så kommer så problemerne, når de bliver større og skal i skole og sådan noget. Ikke? Men det er meget trygt at være barn i en afrikansk landsby.